Som barn, der væltede jeg på cyklen, og det forårsagede, at jeg fik kæbesmerter og har døjet meget med mine tænder, og jeg har haft en del følelsesforstyrrelser. Og jeg har prøvet alt muligt. Jeg har været ved læge og så videre, og de har ikke kunne gøre noget ved det. Så for et år siden, der opsøgte jeg Bettina for at få en alternativ behandling. Og det har betydet, at jeg i dag har ikke problemer med mine kæber, og jeg har ikke nogen tandproblemer mere, og mine følelsesforstyrrelser er meget aftagende. I min klinik der er det vigtigt, at du er i centrum, når nu du kommer. Jeg har en masse værktøjer i min værktøjskasse. Både 1000 år gamle teknikker, men også det helt nye anatomi, fysiologi og nogle nye teknikker også inden for alternativ holistisk behandling. Jamen, jeg har så ondt i min nakke i dag. Okay, lad os kigge på det. Dawson-programmet, det er en kinesiologiform, der oprindeligt stammer fra Australien. Når vi behandler, så behandler vi med frekvenser, og det betyder, at vi behandler med lyde, for eksempel fra en tibetansk syngestol, eller farver, eller dufte. Og 1 uge, 1 måned og 2 uger. 1 måned og 2 uger. Så 1,5 måned siden, er det noget, der sådan siger der noget? Ja, det gør det. Ja, der har været noget stress der omkring. Det er typisk, når jeg får stress, så kommer det lige nøjagtigt op i min nakke. Og det kan jeg godt genkende, det er 1,5 måned siden. Og nu er stressen lagt sig, og så får jeg ondt i min nakke. Så derfor kommer jeg op til Bettina og får den rettet op nu. Ja, så vi kan gå ind og afbalancere på det her, sådan at du slipper ubalancen fra 1,5 måned siden og så op til nu og i fremtiden. Ja. Jeg bruger alternativ behandling, og det gør jeg, fordi jeg jo kan mærke, at det virker. Og jeg har brugt det igennem mange år, faktisk helt fra barnsben. Det var min mor, der introducerede mig i sin tid. Men jeg bruger det stadigvæk, og det gør jeg, fordi det virker. Og i mit professionelle liv som tegner, så bruger jeg rigtig meget min arm og min ryg og min nakke. Hvilket jo gør, at man tit får sådan en nakke, der sidder sådan her. Så her kommer jeg og får den løst op. Og det er ikke altid, den lige bliver løst op i de første sekunder, men så kommer det lige så stille hen ad vejen, som dagen den går. Det er vigtigt for mig, at vi finder en naturlig løsning, så du genvinder balancen og får det godt igen.